Afsted. Gang! Go, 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 go! Jeg kan først forbinde ham, når han ligger på båren. Så op på båren med ham. Kom nu for helvede! Hjælp mig for helvede, jeg bløder. Op på båren med ham, og så forbind ham. Jeg tror, jeg får granatchok. Ned med båden, læg på. Granatchok, du taber mig, det kan jeg mærke. Mit arm kan ikke holde min tunge krop. Granatchok. Det går ondt, det her. 10 sekunder, tag og forbind ham. Ja, snak om, hvordan I kommer tilbage med. Jeg kan mærke, det siver ud i mit liv. Det siver ud i mit liv. Det vælter ud af mig. Der er både hjertet og det muligt mave, det går ondt. Prøv at se, de granater, jeg spiser, de går, de kommer med. Så. Nej. Du er min ven. Godt, så bind Knud på det. Og så videre. Jeg tror bare, I skal op på lasseratet. Jeg dør. Jeg kan mærke det. Hvor skal jeg op på omkring armen? Det er min have, det går ud over. Det er forfærdeligt det her. Det rinder ud mit liv. Det rinder ud, og jeg har aldrig været en far over for Philip. Det er over. Det er over det her. Afsted med ham. Jeg glider ud, jeg kan mærke det. Lige ud, det glider ud af mig. Hallo, hvad har du gang i? Hvad laver du? Det var bedre, det der. Nu ligger jeg bedre, det kan jeg mærke. Det er granat. Jeg kravler lige lidt længere op. Det går ondt det her. Emil, du når aldrig at se mig i tysk uniform. Det når du aldrig.
Fuck! Det kan jeg ikke, det her. Jeg har den ene kæmpe tower. Jeg har den ene. Husk at have udskiftninger på. Det er frygteligt det her. Det er frygteligt det her. Jeg kan godt se, at de ikke er vant til at bevæge sig. Det skulle da en pistol, så bunker den af i stedet for. Altså, jeg kan godt se, at det er valgt, de skal med ham over. Kan du tage begge to? I vælter mig godt til at tage på mig hen, og så drukner jeg alt muligt. Det kan jeg ikke klare, det magter jeg simpelthen ikke. Der vandt jeg, har I set det? Det er frygteligt. Hvad? Det håber jeg. Vi skal lige have mig. Jeg holder på. Det vælter ud. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal holde min Tag nu den der. Så kan du få op på den anden. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal holde det inde på lue endnu. Det vælter ud af mig. Det vælter ud af mig. Jeg magter ikke det her. Ja. Jeg ved det ikke, hold. Det er ikke engang god far. Det er godt det her. Jeg fik aldrig sagt til Kurt, jeg elsker ham. Jeg er ved at ryge i vandet der. Det er ikke rigtig klogt, jeg kunne drukne. Så få en granat i maven, så drukner jeg bagefter. Jo, det gør ondt det der. Det gør ondt det der. Det gør ondt det der. Kevin, jeg kan se Kevin, den gamle soldat, ikke over den her også. Det brækker lidt af frem. Det brænder med. For helvede. Jeg har aldrig været den far, jeg skulle være. Jeg har aldrig været den perfekte kusine. Frø, jeg skulle være forkert. I har 1 minut. Kæft, jeg er på en hæs. Vil du, hvis I er træt? Skift, hvis I er træt. Skifter lige. Det rinder ud. Det rinder ud, jeg kan mærke det. Og nu får jeg blod op i hovedet nu. Hold her, hold her. Det er ondt, jeg har på den. Jeg tror, det var Lars og Daniel. Jeg kan mærke det, det var nu. Skøn jer, skøn jer. Jeg kan mærke det. Det er magt, der kan gå med mig. Det er kvælder. Det er hårdt, det her. Jeg tænker overhovedet ikke på, at jeg må drikke ud af alt muligt. Nej, det er lige mig med den gamle. Hvor bliver det ellers ret af? Der er gået 5,5 minutter, skøn jer. Det er over, det er over. Det er helt over. Peter, han kommer ikke engang og hjælper mig. Nej, Peter, han interesserer sig kun for at sidde og lave mad. Hvor er Peter henne? Det er hårdt. Det er hårdt. Nej, det er hårdt at bære mig. Den granat, den er så ikke en lille bombe på mig.